Så, godmorgen Kasper. Så går vandet. Og vi skal have lavet kaffe. Ja. Ja. Ja, så vil jeg lige demonstrere, at den ikke springer i luften, når jeg lukker den. Det var netop det, der var problemet før, at den gjorde. Så nu vil jeg lukke den hernede på min maskine her. Og sådan her. Og så følger vi flammen herop. Og så var den sprang i luften før, det gør den ikke mere. Sådan, så slukket. Helt fuldstændig kold. Jeg kan røre ved den med fingrene det hele. Ja, vi ses senere. Hej.